i gruppespillet i pulje 2 i bunden. Kan han omsætte den her til en scoring? Det kan han godt. Sådan der, 1-0 til Esbjerg, efter de faktisk har været på bagkant, synes jeg, i opgørelseåbning. Så får de altså her scoring til 1-0. Det kan vi ikke rigtig diskutere. Til gengæld kan vi godt diskutere det her, og det er ganske godt sparket ind op i et taget. Uden chance for Jesper Rask.